Ja. Jonas, han er klar her. Jeg ved ikke, om han går efter 20 eller 30 point i dag. Nej, han satser højt. Så har der lige været et rimelig højt sidehop her. Skal vi se, om den sidder. Det gjorde den. Her lidt. Sådan. Det var. Så snart han ud over grønnen 50 point, og så tror jeg, han har planer om at gætte den over i de næste 50 point. Et langt hop. Vi er klar med kameraet, Jesper. Det er den var der. Det var yderligere 50 point til Jonas Kup. Og så kommer der en relativ let 50 point. Ting, tror jeg. Lad os nu se. Alt kan gå galt. Det er sandt, siger Storegård. Han har nogle gange kikset en rigtig let linje. Og ja, sådan. Perfekt, 50 point igen. Og husk, du må kun køre op. Ja, vi skal se, hvad Jonas går efter her. Sådan, 50 point. Jo, og jeg så, han begyndte at måle båndet tidligere. Nu skal der jo lidt store gruppe, I går ren baghjul. Jeg ved ikke, hvad Jonas har planer om. Ja, han tvivler. Han tvivler. Skal vi se, om man kan sende den afsted derfra, som en raket. Lidt kort, men stadigvæk med stadighed i ham. Så han var fejlfri. Så kommer Jonas K. herover til stenen. Hvor den skal sættes afsted fra stenen af og op på blokken. Og den var da også helt fin. Og så skal vi have Jonas sikkert ned. Du må gå ned til den her side eller til den anden side, tror jeg, Jonas. Du har masser af tid. Så vidt jeg kan regne ud, er det max pointen. Så det må være 250, Frank. 250 point til Jonas K. Hold nummer 2. Sådan, og teamkammeraterne, de ender. De har krammer her. Det